Cancermassage til børn er en positiv, omsorgsfuld, lindrende berøring, som enten jeg kan give børnene, eller deres forældre kan lære at give dem. Og det er jo så et valg, børnene gør, så de får selv lov til at være medbestemmende her, kontra mange af de ting, de ellers gennemgår, når de er i et sygdomsforløb. Ikke gå ud på at ældre muskler, men vi skal sørge for, at vi lindrer deres angst og lindrer deres smerter og tager noget af kvalmen, kan det også. Og så får de så det en meget blid, meget langsom og non-invasiv massage, som bedre søvnmønster ud af det, fordi de hormoner, der bliver udskilt under en massage, at det er dem, vi er interesseret i at få frem. Så en cancermassage er en meget blid massage, hvor at man ved, hvad skal jeg tage højde for. Hvad må jeg her, og hvad må jeg absolut ikke. Og det bliver revurderet hver gang, at vi ser barnet. Så den ene gang kan massagen være på den ene måde, men næste gang har barnet det måske fået det dårligere, og så skal det være på den anden måde. Men altid blid og langsomt. Har du nogle ord, du kunne sætte på, hvordan massagen føles? Det er rigtig dejligt, at man bliver afslappet. Du bliver afslappet af det? Ja. Har du nogle gange ondt, inden du kommer? Ja, nogle gange har jeg lidt ondt i nakken, men så når jeg får det, så har jeg ikke mere ondt i nakken. Så hjælper det på? Ja. Det var dejligt. Og hvad med svimmelhed og kvalme i forbindelse med, at du har fået kemo? Har du haft det nogle gange, når du er kommet? Ja. Hvad gør massagen så der? Den hjælper mig lidt. Ja. Så den tager noget af kvalmen for dig? Ja. Hvor lang tid synes du, at massagen hjælper? Sådan et døgns tid. Et døgn? Ja. Er der nogle steder, du synes, det er rigtig rart at få massagen frem for andre? Ja. Udbånd og ryggen. Ja. Du tænker, jeg har lært mor lidt, inden at I tager hjem? Ja. Så tænker vi måske også kunne gøre det i dag? Ja. Ja. Hvordan oplever du, at Bjørk har været efter en gang massage? Jeg synes, hun bliver rigtig dejlig afslappet. Før han ikke rigtig vidste, hvad massage det var, så har det været sådan en, Rikke kommer, massage, yeah! Og det skulle helst sådan tilrettelægges sådan, så det passer med medicintid, så hun kunne komme over og få sin massage, når det passer det. Så det har været noget, hun har set frem til, og har været rigtig dejligt afslappet bagefter. Og ja, sådan, man kunne rigtig sådan, den der fornemme den der velvære, hun fik ved at skulle ligge på briksen og slappe af og blive nusset. Er det ikke rigtigt? Det er rigtig dejligt det her. Det, der er meget vigtigt, det er, at massagen skal være meget blid, og den skal være meget, meget langsom. Og vi skal have forholdsvis meget olie på, sådan så vi har god glæde. Så du får også at få lidt olie her først. Trykket skal være lidt ligesom, når man smører creme ud. Du må ikke være mere. Som udgangspunkt vil vi jo rigtig gerne lære forældrene selv at gøre det, og lære om cancermassagen, og det kører vi faktisk også kurser i. Og det er simpelthen fordi, så føler forældrene, at de selv kan gøre en forskel for deres barn. Og lægge armen mere ned, så armen støtter der. Har hånden fået lidt olie? Ja. Kan du gøre det, at du lægger den i dine egne hænder? Tag tommelfingrene forsigtigt ind i, og bare lave cirkler. Har vi nogenlunde en strøm, hvor jeg ja. Det du også kan mærke efter, det er, at hun slapper af, at hun ikke ligger og spænder i armen. Så kan hun sådan langsomt glide op af hver finger. Det er også dejligt for det muset. Der er forskning fra USA, der viser, at forældre, der bliver inddraget i behandling af deres børn, de bliver heller ikke så kede af det. Så det hjælper også dem. Og det, der også er rigtig godt, når man masserer hinanden, det er, at massøren får også om
det er forældrene eller det er mig, får også god effekt af de hormoner, som bliver udskilt, for det bliver også udskilt i forældrene. Så det er godt fat i armen, så Bjørk ikke selv skal holde nogen, jeg føler nu af nogle vegne. Så igen, håndkontakt. Og så bare det der med at tage sig tiden til at være sammen på den måde. Vi ved jo alle sammen, at kram og positiv berøring, det er super dejligt. Og det har man ekstra brug for i en krisetid. Så derfor vil vi gerne lære forældrene, at de selv kan gøre det, at de kan tage det med hjem. Det kan du også gøre andre steder, hvis hun har nogle steder, hvor hun føler, hun er ondt. Så læg dine hænder, varme hvilende hænder, kalder man det, på. Det er mor, der styrer på, hva' Bjørk?